Jeg hedder Tonny Helmer Vestergaard, og det jeg beskæftiger mig med, det er, at jeg maler spirituelle billeder, og jeg kanaliserer også billeder. Og hvad er så det med at kanalisere? Det er egentlig, at hvis nu for eksempel forestiller os, at du bestilte et billede hos mig, så gør jeg det, at inden jeg starter, så beder jeg om, at jeg må få lov til at manifestere det i ord og billeder, som tjener dit højeste gode. Og så stiller jeg sådan set ind, og så lader jeg universet om resten. Og så er det altid spændende at se, hvad der dukker op, fordi det ved jeg jo slet ikke, hvorfor. Det er til, så er det ledsagerenglen, der dukker op, og nogle gange er det en af mesterne, eller det kan være et landskab, som fortæller lige præcis dig noget. Og der er faktisk to lag i det billede. Der er det, som det fysiske øje ser, og så er der det bagvedliggende, som sjælen opfanger. Fordi man kan også kalde de billeder, jeg kanaliserer, for sjælsbilleder. Og samtidig så følger der en tekst med, som kommer samtidig med, at jeg maler. Og de er ret skrappe op på øverste etage, fordi jeg har faktisk ikke oplevet endnu, at der er nogen, der har fået en tekst, som ikke har været utrolig rammende. Jeg underviser også i spirituel oliemaling. Og det, der er vigtigt for mig egentlig at forsøge at give videre, det er at finde den der indre glæde ved at skabe sine egne ting. Men der er også det element i det, at når man arbejder med farver, som jo faktisk relaterer til det, som man kalder chakrasystemet, som består af 7 farver, så har man mulighed for, når man arbejder med farverne, hvis man er indstillet på det, så har man mulighed for at gå meget i dybden med ting, som man måske har oplevet tidligere, måske er gået i stå på, eller hvad det nu kan være. Jeg oplever meget ofte, når jeg underviser voksne mennesker, og jeg underviser mange voksne mennesker, så har jeg egentlig tit oplevet, at lige omkring 3. og 4. klasse, der er de fleste gået i stå. Af en eller anden årsag er de gået i stå kreativt. Det kan faktisk ses i deres billeder. Så når man starter med at male som voksen igen, fordi man kan mærke, at det er det, man meget gerne vil, og man vil gerne finde den glæde, man havde, som da man var barn, så skal man faktisk starte derfra og begynde at udvikle det fra, hvor man får egentlig fat i, hvad var det, der skete på det tidspunkt, som gjorde, at jeg holdt op med at male, at jeg holdt op med at synes, at det var sjovt at skabe noget. Der er mange sider af det at male, men den væsentligste, det er simpelthen det at finde glæden, og samtidig ligesom prøve at slippe den præstationsangst, som de fleste af os sidder med, og lade tingene arbejde for sig, så er det lige præcis, at der sker noget i billedet. At skabe et billede, det er faktisk at skabe et billede af sindet, som det er i sin oprindelse, hvis man tør give slip.